1800-tallet var et kaotisk århundrede. Der skete forandringer på alle livets områder. Politiske revolutioner, teknologiske landvindinger, nye forhold mellem kønnene. I forestillingen om et århundrede forener vi vidensformidling om dette århundrede med dramatisk iscenesættelse understøttet af lyd og lys. Så forbered jer på en mere sanselig og levende historieformidling, end I tidligere har oplevet.